Det havde klip af sponsor af Oddsen. Det må være en speciel dag for dig i dag. Debut i Superligaen. Hvordan var det at løbe ind her til din første Superliga-kamp? Det var selvfølgelig helt vildt stort, synes jeg. Det er noget, jeg altid har drømt om. Og nu skete det, så synes jeg er fantastisk. Jeg var selvfølgelig nervøs, men det var noget, jeg håbede på, og noget, jeg arbejdede for. Så jeg stod og tænkte over, hvordan jeg skal takle kampen og det at komme ind. Og det synes jeg gik fint. Hvad for nogle dessinger og instrukser fik du med ud fra sidelinjen, da du blev sat på banen i dag? At jeg skal bare gå ind og spørge efter bolden hele tiden. Vise mig hele tiden og spille mit spil. Altså, da jeg kom ind, synes jeg, at holdkammeraterne var gode til at hjælpe mig. De var gode til at dirigere mig og gav mig den ro, jeg havde brug for. Så det var dejligt, synes jeg. Men jeg synes, tempoet er selvfølgelig hurtigere, hvilket min holdkammerater også hjalp mig med at finde ud af. Jeg synes, det giver en større tro på tingene nu, hvor man er kommet i gang, og man bliver sulten, synes jeg, efter endnu flere minutter og endnu flere kampe.